Hvad så YouTube? Velkommen til part 2. Den er folk med her. Hvad vi er en sidste gang? Den gik især ud. Hvad er der? Wow. Er det voldig? For Power King! Du skal have den ud igen, så du kan se. Hold godt det. Han tør vist ikke. Vi kan have musik. Det gør vi her.